Hej SFU'er, jeg håber I har et rigtig godt sjællandstræf og velkommen til mit nymalede ministerkontor, hvor vi er ved at komme på plads. Jeg vil bare sige tusind tak for et brag af en valgkamp. Der er slet ikke nogen tvivl om, at den indsats, som SFU over hele landet og særligt hos os lavede, var med til at sikre, at vi har fået en ny regering i Danmark. Også med til at sikre, at SF har fået sådan nogle stærke ministerposter og ministerier, som vi har. Selv er jeg blevet minister for sundhed og forebyggelse. Det er jeg meget glad for, at området, der er landet hos SF. Det er jo en af grundpillerne i vores velfærdssamfund. Og der er rigeligt at tage fat på efter den borgerlige regering. De har overbetalt privathospitalerne, haft et ideologisk mål om, at der skulle være et privat marked for sundhed. De har gået væk fra den grundpille, at man altså skal behandles efter, hvor syg man er, og ikke efter, hvor stor ens pengepunkt er. Og der er rigtig meget at gøre op med og ændre på for os gode folkesocialister. Så det er ikke ligegyldigt, at det nu er en SF'er, der sidder i det her ministerie. Det var en meget, meget stor fornøjelse, at der var valgkamp sammen med jer. Vi rykkede rigtig meget. Det var skægt ting at lave. Og jeg er sikker på, at vi også nåede ud til rigtig mange unge mennesker, som stemte for første gang, og som har sat deres kryds det helt rigtige sted, nemlig hos SF. Jeg glæder mig til at arbejde sammen med jer også i tiden, der kommer. Jeg er jo også jeres minister, jeres folketingsmedlem, så I må endelig altid henvende jer med stort og småt. Og så planlægger jeg en nytårskur, som bliver inden jul, fordi jeg også skal på barsel, hvor jeg også bliver inviteret, så kan det være, at vi ses der. Men igen, tusind tak for den kæmpe indsats, I gjorde under valgkampen. Det var en fornøjelse at arbejde sammen med jer, og rigtig godt sjællandstræf og god fest.